Velkommen til dag 3. I dag er det kvindernes kampdag, og det er vi lidt ligeglade med. Men nu skal vi ud og interviewe en masse folk. Det bliver pissefedt. Kom. Jamen, der er gang i mange ting, og der bliver malet, og der er også nogle over i hangaren, som er i gang med at lave en bar, og de vil lave noget fjernsyn og forskellige borde. Og lige øjeblikket er vi i gang med at kigge på nogle vægge, der skal bruges på scenen her også. Så der er gang i mange ting hernede. Male og tømmer. Hvad skal din gruppe lave i dag, Elias? Hvad er det, vi skal i dag? Jo, vi skal have styr på det sidste. Vi skal have styr på alt vores tøj, alt vores makeup. Alle skal være igennem hernede. Så vi skal faktisk næsten wrap it up, gør det færdigt. Er det svært at holde styr på dine elever hernede? Kommer an på, hvem af dem du spørger til. Bare han har sit computerspil, så går alting ret godt. Okay, tak for det. Hvad laver medieeleverne? De sidder og ser Charlie og Chokoladefabrikken. Nej, det er DJ McMuffin. Tabere. I dag redigerer Julia og jeg billeder til teaterugens noget holdbilleder. Jeg kunne ikke være gladere, fordi det er ret sjovt at lave. Det er sjovt at tage billeder, selvom Julia ikke bliver tilfreds med dem, selvom jeg synes, de er geniale. Og det varmer ansigtet, bror. Jeg er i gang med at lave sådan en folder til forældrene. Ja, som skal ligge på stolene, når de kommer. Der skal der være det her. Ja, det er sådan information om skyld. Sasha, hvad er det, vi laver her? Vi skal lige bøje den der tekst. Vi skal lige bøje den der tekst. Og du laver kishababla. Sasha, hvad skal medieholdet lave i dag? De skal lave mange ting. Vi skal filme scene 3, som er en musikvideo. Debatprogrammet. Og vi skal filme sluk mobilen om, desværre. Og er det svært at holde styr på eleverne her i mediegruppen? Nej, fordi jeg har valgt dem, jeg vil have i den her gruppe. Så jeg har kun dem, jeg ved, jeg kan stole på. Pernille, hvad er planen for den her uge? Jamen, vi skal lave selvfølgelig en hel masse mad til forældrene, som der kommer og spiser på onsdag. Og så skal vi lave en masse pynt og kager og kandiserede æbler og marings og en hel masse spændende logoer, som der har med teaterstykket at gøre. Skal vi videre eller hvad? Kom. Gør vi musik og stånd, vi ikke lige kan spille lidt lækkert for os. Kom tilbage, det er helt okay. Okay, hvad laver I her i dag? Ja, vi lader som om, vi spiller musik. Ja, vi spiller faktisk kun playback her. Okay. Hvad er det, I laver i dag? Prøv igen. Hvad er det, I laver her i dag, Rasmus? Vi spiller Rockasinos All My Love, så det prøver vi på, så vi kan få til at lyde rigtig godt i dag. Gør det det? Ja, det lyder sindssygt godt. Er det svært at holde styr på de unge mennesker her i bandet? Ej, det vil jeg ikke sige. Jeg vil sige, Listed, han gør det rigtig godt, når han spiller trommer og blokfløjt samtidig. Det lyder ligesom det skal, og det er vi alle sammen rigtig glade for at hoppe. Må vi få et nummer?